Er det din første gang til Odense Film Festival? Nej, det er det ikke. Jeg havde også den glæde og fornøjelse at byde velkommen sidste år. Det var første år, jeg var rådmand under Filmfestivalen, så jeg har været her før, jeg har deltaget før, og jeg har glædet mig til, at Filmfestivalen igen starter. Hvad betyder det for Odense at have sådan et arrangement hvert år? Jamen, det har utrolig stor betydning for Odense. Det sætter Odense på landkortet. Mange drager hertil. Mange ved, at vi kan noget på det her område her, så det er en god branding og en god synlighed af Odense, og vi signalerer selvfølgelig også, at vi har nogle gode ambitioner på det kulturelle område, blandt andet med sådan en filmfestival. Ja, fordi nogle kritikere kunne måske mene, at Odense er for lille en by til at have sådan en her festival, men mener du det er tilfældet? Nej, det er noget københavneri, hvis det er derfra, det kommer. Odense er selvfølgelig stor nok til at huske en festival, har gjort det godt og professionelt gennem mange år nu. Så det er en international begivenhed, der finder sted her i Odense i den kommende uge, og det glæder jeg mig utrolig meget til.